præsenterer. Skal jeg præsentere? Jeg kan præsentere dig, når du skal have... Så kan du præsentere mig nu. Kom. I dag skal vi se Søren, der har taget et nyt outfit på i en såkaldt outfit-inspirationsvideo. Jeg vil nu rejse mig op og præsentere outfittet. Yes. God stil. Som vi plejer at gøre, vil jeg starte fra bunden, og så bevæge mig opad. På fødderne har jeg en Adidas Glenbuck, som er en ret retro inspireret Adidas sneaker. Farvekombinationen synes jeg er ret fed og passer meget godt til den sæson, der kaldes Fall Winter. Nedtonet, lidt grønne nuancer, super fed. På benene har jeg en Carhartt Alder pant, som er lidt bred i fedtet og som cropper, så hvis man godt kan lide en buks, der stumper en smule, så vil jeg klart anbefale den. På overkroppen har jeg yderst en Dickies Fleece Fiberpels, som er en super god ting til garderoben hen over efteråret og vinteren, fordi den, når det ikke er så koldt, fungerer fint som en jakke. Og når det bliver koldere, er rigtig god indenunder en skaljakke til at holde varme. Hvis jeg lige tager den af, så har jeg en Zip Shirt fra Carhartt, som igen også... Det var godt... Ja, den kan både lyne op og ned. Som igen også fungerer som et godt enten yderlag eller mellemlag, alt efter hvor koldt det er. Og også bare fungerer fint udover en t-shirt, som en skjorte i sig selv. Hvis vi bevæger os endnu et lag ind... Du er ligesom et kinderæg. Ja, ja. Jeg er sådan en babushka. Bare kan blive ved med at pakke op. Har jeg så en multistrik fra Carhartt. Igen i nogle lidt efterårs toner. En t-shirt fra Vista-programmet, også Carhartt. Og en cap fra Carhartt. Alt sammen holdt i sådan lidt... grønne, brune efterårsnuancer på nær fiberpelsen. Masser af Carhartt. Masser af Carhartt. Elsker Carhartt. Det er jo faktisk på nær skoene og flisen lidt rent Carhartt-sæt. Yes. Det var dagens sæt. Fedt outfit. Vi linker selvfølgelig under videoen, som vi plejer. Og så gider jeg ikke at sige mere til det. Så lad være at sige mere. Så ja, husk at del, like, subscribe. Smid en kommentar, hvad I synes om Sørens outfit. Og så ses vi snart igen.